The Can Brothers on a mission. Hvad gør vi? Venter. What do we do? We're waiting. Ja, jeg sidder fast, så vi kan kun gøre. Prøv at gå op. Godt nok, det kan jeg. I vil aldrig finde os. You will never find us. Kæmpe. Nej. Gå lige ud. Can Brothers on a mission. Oh shit! We have been compromised! Jeg tror jeg går til løbet, Anders. Nej, jeg vil skudt! Løb, du kan skuddes! Det kan du godt fortælle mig. Nå, men jeg finder dig. Jeg kan ikke komme ind i bilen! Fuck, hvad gør jeg? Oh my god, jeg har ikke fået noget med hiding for det nu. Kaboom! You don't know the power. Hvor er du henne nu? Jeg flyver som en spøgelse på vandet. On my fucking way. Nej. Jeg er prop igen. Hvor er du henne, Anders? Jeg kan. Er der en dåse? Ja. Skal vi sidde der med bilen? Is it the blue car again? Ja. Kan jeg see you there? Der, hej! Kom, let's go! Let's go. 2 cans on a mission. Så skal spejle hårdt. Vi bare stille os her? Nej, taber vi sgu. Okay, så. Oh shit, hvad gør vi? Oh shit! Have we been compromised? Move forward! Go! Ready? No, okay. I'm been having fun ever! When on my account, we go and storm the fort. 1, 2, 3, go! Storm the fort! What? Are you? Nej! Lad os! I believe I can touch the sky.